460 ind. Varmt. Ja. Kan du se damen? Er det den nu? Ja, det er lad os se din cam. Vi sidder her et helt... vi er lige blevet samlet en flok rundt omkring toast-hjernet. Jeg har lige siddet og lavet toast. Nogen der været den sidste toast? Jamen, jeg har allerede spist tre. Fuck, Iko. 200 Iko med det toast-hjern der. Vi har brugt 400 kroner på mad i dag. Men det har vi så også mad nok til i hvert fald i aften, i morgen og i overmorgen. Fem mand. Lover hende med bøllehatten til at sove ud. Det er mit bytte i dag. Der er så mange smukke piger i aften. Jeg brokker mig ikke, jeg sidder bare og siger sandheden. Så sandheden. Kan man gøre to på cykel? Fuck, det brændt. Ved I, om der er skumfest omkring? Ja, jeg tror, at fortsætter vejen, når det står. Jo, når jeg ser din mor, når din mor, hun, når jeg og din mor, når, ja. Der er ingen, ved I, hvor der er skumparty? Tak, den vej. Okay, tak for det. Ja, yeah, fucking tak! Vi skal have grilletter, vi skal have pølsemix! Det gør da ikke en sumpet sø, det der. Så der var solpaneler, der lavede dem på, fucking varmt. Okay, chat. Nu skal når Vinny Vici bliver spillet på Roskilde Festival, så prøv at se her. Jeg ser bare, at lyd starter på 160. Så går man ned på volumeknappen, og så giver man den lige til det bliver... Lige lever af. Ja, så bliver det lige til det bliver sjovt. Og så efter det, så går du ned på din EQ, og så giver du lige på bassen. Lige. Vi skal have mere bass. Bassen, den er allerede max. Sådan er det. Har I laser? Det er det store spørgsmål. Det er ulovligt herude. Det her, den hårde kerne sidder.
Det er alle brandfolk, der er en del af brandstationen. Hernede, der har vi al vores teknik. Det er det, vores forstærkerskab, hvor der er alle højtalerne, der bliver kørt på. Heroppe har vi mixer med styr af lydsmuttet. Og så en lille højtaler til selvfølgelig brandstuen. Udenpå. Der ser den sådan her ud. Ja, det er hjemmebygget hele, så vi har stået og lavet den selv, og hele den vejer om 2,5 ton og kører rundt med. Her er der alle vores batterier, der driver hele brandbilen. Når vi så har vi kørt den ind om aftenen, til taget af brandstationen, hvor den så bliver sat til opladning derinde. Okay, der kommer man jo. Jeg har fået det lille arm på ryggen. Wow, my god, Tommy. Jo, fordi der er slidet dernede på det der noget, så vi ryger lige ud på gruset også. Men jeg skulle lige en tur i mudder. Man er en burger chat. Jeg kan godt spise noget mad, og der er ikke en stor fadøl. Men jeg bliver med også kilo. Jamen, vi slutter på toppen. Nej, jeg tror snart, vi slutter streamen af. Og så eventuelt går vi live senere i dag. Det første er jeg ikke så meget at slå på telefonen, for det andet, så tror jeg, vi skal lige... Der er lidt bøvlet her med telefonen her. Så tænker vi, at vi skal rundt og nyde festivalen lidt. Skal du gerne vil gå rundt uden stream, du behøver ikke pakke det ind. Vi skal have en fucking. Jamen nu har vi jo streamet i 3-4 timer. Så vi skal lige rundt og stejfe os ned og fuck rundt med nogle folk eller et eller andet. Vi skal sikkert se nøgenløb. Hvad laver konen dog på bordet? Men det går sgu da godt på de Roskilde stream, så er der 1500 seere, mand. Det er fandme varmt. Varmeste. Jacks konge er i alle. Pog. Pog, pog, pog. Fuck er det der? Det er Roskilde hjemmelavet mojito. Det koster 30 kroner. Du vil lige få en 3 kroner. Jeg lover, jeg pissede i den. Nej, det er lige det. Har det kræft. Så jeg tager lime og mint og alle mulige med. Den er fucking god. Jeg mangler siro. Hvilken siro? Men den er god. Er den ikke godkendt? Åh, den er godkendt. Jo, en varm hat. Jeg tror, jeg er offline i gang, så tænker jeg lige på den. Så vil det så med, at det var fornøjelse 20 før, det kan være, at jeg hopper live igen senere. Jeg håber, det har været 100 at følge med. Vi ses til jer.